Jeg kan ikke hive. Det er frokosttid, det er søndag, og i dag skal vi holde Zoes ugekage. I dag så vil jeg lige prøve at tage lidt med her. Jeg har bagt boller hele formiddagen. Jeg har bagt blå og røde boller, for det vil du gerne have, er det ikke rigtigt? Ja. Ja, og jeg skal hjem, og når de bliver kolde, så skal der glasur på nogle af dem, og så skal de ligne fastlavnsboller. De skal være klovne, fordi vi holder sådan en glimmer-fastlavnsfødselsdag, ikke også? I know. Ja. Jeg har brugt i går og her morgen til at pynte lidt op, og jeg har lige lagt vask og tøj sammen. Mor, gør, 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 gør. Superbord og sådan nogle ting. Superbord. Ja. Jeg er jo mange. Jeg gør, hvad jeg kan, for at gøre dig glad. Åh, jeg har huber. Desværre kommer der ikke så mange på grund af sygdom. I lille hjørne. Mor, gør, hukke, hukke. Jeg har værhækket, nikket, værhækket. 21, hvad har godt? Haben, havden, hyggen, ægget, nikken, dyr, hormon. Så mange. Hav, hormon, der er i min mave. Det er vildt, så mange sommerfugle, hva? Det er ikke jeg. Men desværre har vi fået en del afbud, også her til formiddag, på grund af sygdom. Og Heidi er faktisk heller ikke på toppen, men jeg er okay. Vi er alle sammen lidt snottet. Ja, det er også det, jeg siger. Vi er alle sammen snottet. Men jeg har lige inviteret nogle andre her til morgen, bare for at der skal komme lidt. Mormor kom det ikke, for hun kan ikke tåle at være. Nej, jeg har skrevet til mormor og sagt, at de ikke skal komme, fordi men, det er fint. Men ja, jeg har skrevet til min mor og sagt, at de ikke skal komme, fordi at det, hun har ikke svaret tilbage, når hun lige lægger sig over. Men jeg har skrevet til, at de ikke skal komme, på grund af Heidi har fiber. Bedring. Jeg ved ikke, hun hoster lidt. Jeg ved ikke. Vi har jo haft corona, så det er ikke corona. Så ved jeg ikke, hvad der er. Ja, det var super for mig. Så skal vi lige have noget frokost. Og så skal vi have noget bollerne og pyntet bordet. Så er vi klar. Jeg tror, noget frokost her. Frokken. Ægten. Ja, det er mange, vi skal. Og haben. Og turken, og ægget, og nikken, og dyr, og inderdyr, og turdyr, og... Vi er i fuld gang, så lad os se, det fineste. Boller. Og der er fastelavnsbær. Hvem der skulle være? Jamen, jeg er også stadig nogle på tønden her. Og vi har pan, og lidt af det her. Så er der slikpose til tallbørnene. Mangler frugt, mangler melon, og jeg mangler chips. Jeg havde købt en gul melon, ikke? Mor, jeg havde ikke lige forventet, at det ville være så mørk. Det er sådan, den så ud i går også. Det er browniekagen. Så det. Så. Ja, vi er klar. Der er en halv time til gæsterne kommer. I har fået jeres smukke kjoler på, vi købte i går. Må jeg lige se jer fra drejvand? Ej, hvor er I fine. Rigtig sommerkjoler. Og vi har pyntet op. Man er bare smør. Og jeg har pakket to gaver ind. Så der, vi starter med boller. Og så er der ellers snacks herovre. Der er chips og chokolade og melon og vindruer og sandstænger og peanuts. Og så er der slikposer til børnene, og det hele. Jeg synes, det er så flot at se, så har vi har endda ekstra boller herhenne her. Og vi har kaffe og te. De to gaver er kun til Zoe. Ja, men du får også den store, ikke også? Det er til jer begge to. Den store til jer begge to. Åh, det sidder faktisk i denne her. Kan du ikke lige der? Nej, det er ikke dit hår, det er din hals. Kan du lige tage låsen væk? Den drætter. Og prøv nu lige at se et smuk solskins. Jeg har også taget min nye skjorte på. Den er totalt værdig.
Vi er så fine alle sammen. Den er totalt mærkelig. Hold da op. Hvordan har feberpigen det? Jeg skal have temperatur. Jeg skal lige tage din temperatur igen for at se, hvordan du har den. Du har det bedre. Hej. Hej. Og en fin flætning. Vi har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Så vi har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Skal vi så holde program for dig nu? Ja! Okay. Ja, kom ned og hold i hånden. Ja! Ja! Hurra! Vil du så puste lys ud nu? Ja! Okay, så puste. Og vi puster alle sammen. Jeg gjorde det. Det var mig, der pustede det. Var det ikke? Nej, det er mig. Ja, det var det. Oh, jeg er træt. Jeg var i sengen kl. 10. Pigen har sovet siden kl. 7. Jeg vil bare sige rigtig tak, fordi I så med på den her video her. Den her fødselsdag gik faktisk over al forventning. Jeg har næsten ikke. Jeg har faktisk det eneste, jeg filmede, at vi sang første sang for Zoe. Jeg har bare nydt det. Der kom tre af mine veninder med deres børn. Som sagt, så endte rigtig mange med at melde afbud, og ja, men sådan var det, og det endte faktisk med at blive verdens bedste fødselsdag. Jeg har ro, Zoe. Jeg har simpelthen ikke, jeg kan ikke huske, hvornår vi har holdt noget som det her, og faktisk også bare en hverdag, hvor hun har været så meget på, og så meget glad, og været med. Hun var med til at synge fødselsdag, hun fortalte, hvad der skulle ske, hun har deltaget, hun har ikke på noget tidspunkt taget sin iPad. Hun var så cool. Jeg er så stolt af hende. Jeg er så stolt af Haley. Haley, jeg havde ikke feber, da festen gik i gang. Man fik feber igen undervejs. Så var egentlig, altså hun også klarede tip-top, men man kunne godt se, at hun havde det dårligt. Så godt, min mor ikke kom. Men ja, så det har faktisk været en virkelig, virkelig god fødselsdag. Og jeg har fået ryddet op. Jeg mangler bare til altså noget pølt ned. Få ryddet op, vasket gulv. Op og vaskemaskinen er kørt. Og ja, det har faktisk været en rigtig, rigtig god fødselsdag, og jeg er rigtig stolt af pinden. Jeg håber bare ikke helt efter syg i morgen, men vi tager en hjemdag i morgen, fordi det synes jeg, hun fortjener, når hun ligesom har feber også hele dagen. Men bare mega mange fede gode oplevelser for Zoe til den her fødselsdag. Jeg er så glad for, at det var en god fødselsdag. Så jeg slet ikke, ja, der er flyvet på en høj sky, og billet var også mega god i går. I går måske er vi kommet ind i en god stime nu. Kryds fingre. Fordi det er da mega dejligt, at det faktisk bare kan køre, og hun kan deltage, og hun kan være glad. På det, hvis mit lille barn bare kan deltage, når vi laver ting, hvorfor vil jeg være glad på hendes vejen. Så ja, men nu vil jeg sige tak. Hjertet tak, fordi I er med på vores videoer, og hjertet tak, fordi I også klikker på abonner-knappen. Det betyder mere end I aner. Så skal vi ikke bare sige, at vi ses næste gang. Hej hej. Peace out.